Dette er vores hovedperson. Han hedder Jens. Hej Jens. Hej. Jens er leder af en almindelig typisk dansk virksomhed i rivende udvikling. Udvikling er jo dejligt, men også krævende. Det stiller store krav til, hvordan tiden prioriteres. Jens føler ofte, at omgivelserne styrer hans tid, og at han ikke har mulighed for selv at styre, hvad der sker. Jens kan ikke nå sine mål, og ønsker derfor hjælp til at opnå sine mål. Den daglige drift tager hele tiden Jenses tid, så han ikke når sin målsætning. Han starter derfor på en uddannelse, og fik også hjælp af en konsulent et par dage. Alt sammen håbede han, at det kunne hjælpe ham med opnåelse af målene. Men det var stadig svært at få styr på tiden. Det var svært at prioritere rigtigt i hverdagen, fordi den daglige drift hele tiden tog hans tid, og betyder, at han hele tiden falder tilbage i samme spor som før. En dag fandt han Net2Change, og det forandrede alt. Det geniale ved Net2Change er, at du får en professionel forretningsudvikling i øjenhøjde gennem et længerevarende forløb, og så til priser, som du kan betale. Du får løbende sparring, udvikling og opfølgning over et helt år, som leveres fleksibelt, så det passer ind i din hverdag. Det betyder, at du har en rigtig god fordeling mellem drift og udvikling, og at de forskellige tiltag bliver forankret i hverdagen. Net2Change, ledelse af forandring, hjalp Jens konkret med gennemførsel af forandring og Jenses målsætninger, og tilførte Jens personlige kompetencer inden for strategi, organisationsudvikling, adfærdsdesign, ledelse og medarbejderudvikling. Resultatet var, at Jens nu fik gennemført målsætningen effektivt og succesfuldt. Det betød også en bedre udnyttelse af det forretningsmæssige potentiale, som Jens og hans virksomhed har, og dermed en øget omsætning og en bedre bundlinje. Kender du en ligesom Jens? Måske er du Jens? Ledelse af forandring gør det tilgængeligt for alle virksomheder at få råd til hjælp, uanset størrelse. Gå ind på net2change.dk og se nogle af vores kundeudtalelser og priser. Og book et uforpligtende online mentormøde.